En cykel for helvede, ja. Kør. En anbefaling til cykel for helvede fra TSH her. Jeg har fundet blandt samlingen af vinyler et af mine absolut favorit rock grupper, der hedder Public Image Limited, eller mere korrekt bare PIL. Og det er deres første plade, og det er stadigvæk meget dejligt. Det kom ud af Sex Pistols. Det tog lige halvandet år. Så lynhurtigt, så tog John Lydon endnu tiden og lavede et band for Image Limited, som jeg synes var faktisk endnu federe. Hybrid, rock, funkigt, deep, hysterisk, innate, evergreen.